Det, jeg havde svært ved i matematik, det var at dividere, og sådan, jeg havde egentlig bare også lidt svært ved at koncentrere mig lidt. Hun troede bare ikke nok på sig selv, og det viste sig også lynhurtigt, at alle de ting i matematik, især som Rosemarie mente, hun havde svært ved, der havde hun slet ikke, fordi hun havde styr på det. Hun havde svært ved at tro på, at det, hun lavede, var rigtigt. Ja, man kan ikke rigtig koncentrere sig. Man synes bare, det er alt for kedeligt at lave lektierne. Da jeg fik Julie som mentor, så ja, hun hjalp mig i hvert fald rigtig meget med matematik, og så blev jeg mere koncentreret, selvom vi også lavede en masse sjov imens. Mountain bike. Du blev ikke helt lige så rastløs i hvert fald, vel? Vi skulle ikke have helt lige så mange pauser, hvis vi kunne sørge for, at det også var lidt sjovt. Ja. Ellers ville det jo bare være kedeligt, hvis man bare sad og kiggede ned i en bog hele tiden, og bare sådan skulle lave regnstykker hele tiden. Så man må også gerne have lidt sjov, mens man laver det. Så er det også lidt nemmere at koncentrere sig, hvis det er noget, der ikke bare sidder og laver 10.000 af de samme typer af regnestykker. Ja. Det var du ikke så glad for. Nej, det var jeg ikke. Det måtte vi lave om på. Efter jeg har haft Julie, er jeg blevet meget bedre til matematik, så jeg er virkelig god til matematik. Ja. Og det er du. Ja. Du er blevet så god.